Goddag og velkommen til denne unboxing af Petzl Now Plus, også kaldt Now 3, eller den tredje version af verdens bedste pandelampe til løb. Det første du lige ser, det er boksen her, hvor du kan se alle specifikationerne for den nye udgave af den populære pandelampe. Du kan blandt andet se, at den er kommet op på, helt op på 750 lumen ved max setting, og at den kører ellers på 320 lumen. Den har også fået den nye baglygte, som lyser rødt enten konstant eller med blink. Ja, men lad os prøve at åbne og se, hvordan den ser ud. Så det første du nok oplever, det er, at i det store hele, så ligner lygten meget sig selv. Og heldigvis for det der. Jeg prøver lige at åbne op her og dele op. Der er først en manual med, som kan være rigtig rar at have i denne nye udgave. Så er der en ekstra hovedstrop til at sætte hen over hovedet, hvis man ikke kan nøjes med elastikkerne her rundt om hovedet. Og så er der selve ladekabel til USB. Ja, og så den ser den ud her. Har du kablet, der forbinder batteriet med lygten og batteripakken, der kan lyse rødt. Og herinde bagved, der sidder selve USB-stikket, så du kan lade batteriet direkte i en computer eller lignende. Selve lygtehovedet, det ligner det vi kender, med en rigtig kraftig og stærk vippefunktion. Og selve den specielle elastikdel, som du kan stramme til her om bagpå. Så det nye ved Now Plus, og det som plusset indikerer, det er, at den fungerer sammen med den nye Petzl app til smartphone, hvor du kan programmere din pandelampe som lås. Ja, så det var Petzl Now Plus.